Okay, så er vi nået til episode 2. Så vi fortsætter hvor vi slap. Jeg har hentet nyt gear. Bare klar til at pone. Kom du på min båd? Du skal lade være med at sige, Tror jeg ikke. hvad du vil tabe dig. Ja, og nu skal vi snart være ude. Ej Jesper, det kaldes for karma det der. Hvad for noget? Er de gode? Nej. De har ikke, hvad sker der for, de har en blot DK, og så har de indtil videre, der har de ikke nogen healer. Seriøst? Ja, de har ikke nogen healer, de alle DPS undtaget ikke, det er blot DK. Shit. Luksus. Nej. Har vi nogen healer? Ja, vi har en shaman healer. Ja, Stambold. de har virkelig et parti. Hvad? Det er blot DK. 2 warriors. Højst sandsynligt arms. Højst sandsynligt det nok med bjergspil. Sidst min Facebook på min telefon, ikke også? Ja. Det er lort. Nu fanden er der også Facebook på din telefon. Fordi at jeg vil ikke have det lækker på videoen, så jeg... Facebook nok med seriøst. Ja, jeg sidder altid på Facebook. I kan også ansøge min Facebook. Nej. Jo. Skal vi lægge Facebook i? Du skal jo bare sige, hvad du ved. Ja, det er sikkert nok, hvad du ved. Øj, hvad fanden har vi der? En bolle? Gav ham. Så jeg bliver nødt til at duellere noget mere med dig, faktisk. Fuck om jeg taber så. Så er jeg en dårlig taber, så fuck om jeg taber. Nej, det gider jeg ikke høre på, seriøst. Hold nu kæft, jeg skal nok være opføre mig pænt bagefter. Seriøst, du var fucking irriterende at høre på. Ja, jeg ved det. Jeg gider ikke spille mere, jeg stopper med at spille WoW. Er det jeres standard? Ja, det er tænkt. Hvad sker der for, jeg bare kritter på folk lige nu? Det er helt skøjt. Det betyder sikkert. Det skal alt for meget. Mere end dig. Er det ikke godt? Jo, det er luksus. Jo, det er lidt sus. Der har vi blot DK. Jeg tror jeg trækker ham. Har du været nogen kills endnu? Nej, jeg har været tæt på at nakke en. Jo, ham der han vil slås. Så siger det, han skal, vi skal... Jeg har fået en. Seriøst, det irriterer mig, at mit, det der, hvor der står killing blow ikke kommer frem. Det irriterer mig. Seriøst. Jeg tror altså, den her, den bliver god. Fordi fuck, vi flækker bare gates ned. Hvad fuck, var det der gav så meget skade? Fuck, den der hunter gav mig æde, mand. Jeg synes det er pinligt, jeg døde der. Nej, men grund til at jeg er på Facebook nu, det er fordi jeg venter på hende der svare. Derfor er det stadig afhængigt Ja. af på. Så det sker der for ham, der er kommenteret. Dude, jeg er rogue på mig. Jeg er død. Jeg ramte den der 29 sekunder spawn time. Hjælp ham. Folk er klogt, mand. Jeg synes, hun er fucking lang til at svare, mand. Ham der er blot dækkeren. Husk at sætte det der på ham. Jeg tror, jeg dør. Ja, jeg fik en. Jeg tror faktisk, jeg dør. En rogue. Fuck, han skal have meget, mand. Wow! Jeg dør! Og går helt amok. Vi skal også give vores seere sådan lidt guf jo. Så bare gå helt amok. Wow! This is Sparta! Seriøst, jeg får noget på mit hud, så bare kigger på mig, så bliver jeg hjernet. Seriøst, jeg skriver til mig, mand. Jeg hader. Jeg skal ikke skrive til mig, mens jeg sidder og spiller. Ja. Så er det, jeg går amok. Ej. Jesper. Det er Julie igen. Synes hun skriver hele tiden. Pisse Det irriterende. er fucking hjernedødt. Det er jeg, der følger. Fortæl hende sandheden, Phil. Nøgenbilleder eller ingenting. Nej, seriøst, du skal bare lade være med at skrive så meget til. Nå, du ved hurtigt, hvem fuck tog den der. Øj.
Deadly Ridder. Hvad er det der? Fuck et fedt navn egentlig. Fuck en nedtursnavn. Deadly Ridder. Siger I'm the Killer. Det skal da federe navn. Det er PP-navn i en ko. Det er PP-navn. Jeg hedder Sposs. Ja. Ikke fordi mit navn er federe. Jeg så en video med Vegeta, ikke også? Ja. Hvad fanden var det? Han hed Snas. Eller sådan noget Snans. Nej, Snan. Han hed Snan. Den ragte mig. Ja, man tænker sport. Ja, ikke? Og jeg tænkte det sygt meget bagefter. Du kan godt høre, at det lød lidt dumt, ikke? Ja, jo. Hvorfor løber alle derovre? Oh god. Du ved godt, vi bliver bollet nu, ikke? Ej, vi dør. Var det fordi, du tænkte det der landet med, at det var tæt på hinanden, jeres navn, eller hvad? Overhovedet ikke. Det var bare lige, jeg kom bare lige i tankerne. Så tænkte jeg, det var sgu da meget sjovt. Misklik. Hvad er det, der er sjovt? Hans navn. Det skulle meget grine. Hvad er det, der er sjovt? Hvad var det, du sagde, han hed? Snas, eller sådan noget. Snas? Ja, Snas. Det er lige før flækker, ikke? Hvad? De holder kæft, det er jo lige før, at jeg bliver nødt til at klikke, ikke? Jeg går med, at de har Ja, det er room der. Jeg er lidt ligeglad af virkelig. De er allerede kommet igennem først. Ja, men vi kan ikke gøre noget. Vi står 2 eller 3 mand hernede nu. Og jeg er ligeglad. Jeg kører ordentlig Vegeta-style her. Kører kun efter Killing Blows. Du kan ikke køre Vegeta-style, når du ikke er på bordet. Hold nu kæft. Tog du lige det der kill fra mig? Nej, jeg fik ham ikke. Fuck fedt, så. Der var en eller anden, der fik det der kill der, hvor han ikke havde en skid i tilbage. Seriøst, fuck en grim trinket. Jeg er en trinket på der, hvor vi levelede, hvor jeg kaster en vandmelon efter. Nej, har du stadig den? Ja. Du må sgu da få en bedre en. Nej, jeg er jo ikke farmet noget gear. Så de begynder... okay. Han fik det dog. Jeg bliver nødt til at få en eller anden keybinding på... en eller anden vigtig spil bliver jeg nødt til at få på Shift Space, fordi det er den jeg bruger til at kigge scoreboard, og jeg kigger hele tiden scoreboard. Den er på den der en halv knap eller noget. Ja, det tror jeg så skifter min over til. Niklas, dit ben. Så du behøver ikke sådan der. Du må gerne bare sådan der. Det var i bakken. Jeg har på fornemmelse, at jeg bliver bollet nu. Ja, altså. Ej, på biler. Jo, ja. Øj, det er ikke engang løgn, der er det her. Jeg træffede noget slet. Pis! Jeg fik en deathman igen. Jeg har vundet den. Jeg siger, vi har vundet den her. Der ser det med på. Det er jeg til ham. Ja. Ellers er vi eddermame dårlige. Ja, vi har vundet den her. Det er ikke noget for små måske. Sådan noget. Fuck, lave mit pit. Fuck ham der lækker, det er slet ikke til at få ham jo. Så man kan godt mærke, at man mangler PP-gear. Kan man nu få ham? Jo. Seriøst, jeg får ikke ham der Det er et. Fuck, det går godt med at vinde BG's lige nu. Jeg har vundet 2. Hvad? Jeg har vundet 2 og vundet... Jeg har vundet 2 og tabt 5. Ja, men jeg har vundet 2 i træk. Nej, fordi... Vi vandt ikke nogen tidligere. Jo, kan du ikke huske... Nej, vi er ikke... Ja, Vi fik voldbold tidligere, jo. Der var ikke... Jeg tror, jeg køber Trinket som det næste. det var sidste PG igen. Jeg har råd til en trinket nu. Nå, jeg slutter lige episoden her. Og
Og så kommer vi tilbage i næste episode, tror jeg.